Gennem årene har jeg som seksolog og klinisk børnepsykolog mødt mange børn og unge med forskellige problemer. Nogle har været lettere at gå til, mens andre har været vanskeligere at få hul på. Jeg husker især Tim på 13 år. Fuck det! Nå, det er du. Tim, du har tidligere fortalt, at fløjtespilleren, som du så ude i skoven, havde en grøn t-shirt på. Nu siger du, at han havde bare overkrop. Ja, han havde ikke t-shirt på. Er du sikker? Det er vigtigt, at vi får styr på, hvad du oplevede. Det skulle da ligegyldigt, om han har en t-shirt på eller ej. Rolig nu. Jeg er din psykolog. Det er ikke en afhøring, det er. Jeg prøver bare at få din oplevelse til at hænge sammen. Det ved jeg godt. Du har tidligere fortalt, at fløjtespilleren talte til dig. Hvad var det nu, jeg sagde? Nu sagde du, at han pludselig forsvandt. Ja, det gjorde han også. Men blev ved med at komme igen. Hvor kommer du fra? Er nogen skrev holde øje med dig? Jeg synes, jeg har set dig før. En gang var jeg meget kendt. Jeg var meget brugt fotomodeller. Spillede fløjte i Tivoligarden. Det kaldte mig fløjtespilleren. Du har også billeder af mig på din telefon. Hvor ved du det fra? Jeg ved også, hvad du tænker, Tim. Og det er derfor, jeg er kommet for at advare dig. Med din plan. Vil du forsvinde for evigt? Når jeg er væk, så vil alle fortryde alt det ondt, de har gjort mig. Og især mine fucking skolekammerater. Og mine forældre, som aldrig forstår mig. Det er jo ikke min skyld, ikke som de andre drenge. Du burde være lykkelig over, at du er den, du er. Jeg vil ikke være mere. Jeg vil væk. Sådan her. Kom tilbage. Så fløjtespilleren advarede dig. Jeg var ked af det. Og bange. Hvorfor? Det vil jeg ikke sige. Hvad var du bange for, Tim? I siger ikke, vi snakker om det. Jeg skal lige tisse. Okay. Du kender vejen. Ja. Jeg kunne godt kende billedet. Han var en berømt musiker og fotomodel, som begik selvmord, da han var helt ung. Marius Jensen. Tim, findes fløjtespilleren i virkeligheden, eller kun i din fantasi? Hvad mener du? Jeg har fortalt, hvad der skete. Du fortæller mig ligesom du tror, jeg gerne vil høre. Er du sikker på, at fløjtespilleren ikke er noget, du har set på internettet? Åndssvagt psykolog! Har du kigget med mobil? Hvem har givet lov til det? Undskyld, Tim. Jeg gør det jo for at hjælpe dig. Vil du ikke lige sætte dig ned? Prøv at fortælle mig sandheden.
Hvorfor gør I det her? Hjælp mig med at bygge et korthus. Tag det nederste kort. Tror du, jeg er dum? Så falder det hele sammen. Tag det nu bare. Du har i hånden. Det er dig. De andre kort, det er din verden. Din familie og dine venner. Jeg har ikke nogen venner. Fuck. Dumme dig. Hvorfor lytter du aldrig til, hvad jeg siger? Hvis det ikke var for mig, har du hængt derop stiv som et bræt og lugtende af pisselort. Jeg må gå nu, så smut hjem med dig. Nej. Bliv her. Jeg har brug for dig. Vi ses igen, men det kræver, at du holder dig i live. Du har tavshedspligt. Ikke? Alt du fortæller mig bliver inden for disse 4 vægge. Altså med mindre, at du har tænkt dig at fortælle mig, at du har planlagt et mord. Det var bare mig selv, jeg ville slå ihjel. Hvorfor, Tim? En dag i skolen, da jeg skulle tage min computer op af tasken, så var der et homoblad nede på gulvet. Jeg fandt det hos min bedstefar. Og inden jeg fik samlet det op, så Lukas det. Og siden den dag, han råbte bøsserøv efter mig. Og de driller mig med mit lange hår. Jeg synes, det er pænt til mig. Jeg kan godt lide det. Og så skete der noget forfærdeligt. Hvad skete der? Der kom en mail. Din forpulede bøsserøv. Hvorfor hænger du ikke dig selv? Ellers fortæller vi hele skolen, at du er en ulækker bøssesvans. Men ville det være så slemt? Og næste dag, så fandt jeg det satans ræb i min skoletaske. Har du et minut? Undskyld, Tim. Jeg er tilbage lige om lidt.
Hvad fanden? Er den nu her? Jeg sagde, at vi ville ses igen. Og så kan du ikke engang huske med at t-shirt på og lege. Jeg synes, du klæder mig bedst. Hvad tror du? Det findes jo ikke engang i virkeligheden. Jo. Ja, eller det gjorde jeg engang. Og jeg havde det akkurat ligesom dig, Tim. Jeg talte med en sød kvindelig psykolog, som minder om min mor. Derfor var jeg for flov til at fortælle hende, at jeg forelsker mig i smukke drenge. Jeg kunne også blive forelsket i et billede af mig selv en gang imellem. Er det rigtigt? Respekt. Ja, du skal være glad for, at du fortalte psykologen om mobning og de ondskabsfulde hademails. Jeg havde ikke mod. Jeg lå bøllerne vinde, og du kan ikke forestille dig, hvordan det er at være fanget i en kiste og ikke at kunne komme ud. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Du skal være glad for og stolt over at være den, du er. Det er dejligt at være bøsse. Og selvom du skal være i skabet i noget tid, en dag vil du elske og blive elsket. Helt fordomsfrit. Hvad mener du? Tim! Hvad er det for et skab, jeg er i? Det er bare noget, man siger. Først bliver du nødt til at acceptere dine egne følelser. Du er homoseksuel. Det er der ikke noget forkert i. Så kan du gå ind i dit skab med den viden. Det er et stort skab med mange døre, og du vil møde mange, som har det ligesom dig. En dag, når du er klar til det, så kan du komme ud af skabet, og så vil du møde en, som vil elske dig, og du elsker ham. Og det vil bare være lykken. Her er din fløjtespiller. Marius Jensen. Han hængte sig i den skov, som du var i. Nu findes han kun i din fantasi. Nej, det var ikke noget, jeg drømte. Det ved jeg selv. Der er ikke noget i vejen med at have fantasier. Den her fantasi er faktisk reddet